skal vi lave sådan en, hvor man tager noget fra, jeg ved ikke, hvad den hedder. Og så skal hun mærke det, og så skal hun gætte, hvad det er. Og så skal jeg bare vinde, og jeg skal bare føre hele tiden. Jeg ved ikke, hvor det er nu. Vi går i gang. Starter du, eller starter jeg? Det gør du. Starter jeg? Ja. Hvad starter jeg med? Jeg skulle mærke. Okay. Og den her. Hvordan? Hænderne frem. Ej. Nå, nu faldt den ud. Ej. Ej. Er det en bold? Er det ikke sådan en massagebold eller sådan? Jo. Et point. Vent. Jeg skal lige gøre sådan, så det ikke falder af. Nu ser man også sikkert mærke det ud. Nu klør det. Læg det ned! Læg det i mine hænder. Du skal lægge det i mine hænder. Er det make-up først? Nej, jeg skal nok give dig den. Det er den der, det er den der hunden-ting med den der blå pels. Ja. Hånd fri, og du må ikke fjerne den. Au! Hvad er det? Ej, ad, det er sikkert sådan nogle larver. Må jeg godt tage væk? Kan du ikke gætte det? Jo, Hvad er det? larver. Laura. Jeg gætter igen. Så er der nogen til at proppe på neglene. Ja. Jeg roer lige, nu skal jeg lige. Sidst der lagde vi det på vores knæ. Den kom vi til at slette. Det er noget andet nu. Det er en sprøjt. Og hvad bruger man til? Til at sprøjte folk. Ja, hvorhenne? Her. Det ved jeg ikke. Nej, det er vist forkert. Det er sgu da også lige meget. Hænderne frem. Ej, hvad er det? Er det... Isabella? Er det dine underbukser? Ej, helt ærligt! Hvor er du nederen? Dig. Oh my god. Ej. Fandme et chok. Lille. Er du klar? Nej, giv mig den nu bare i hånden. Det er den der bamse ting, den der med lys i, der ikke dur mere. Ja, der er i hvert fald ikke noget lys i, det kan jeg sige. Var det rigtigt? Ja. Hænderne frem. Ej, ad, hvad var det? Var det dig? Nej. Hvad er det, lad være? Hvad er det? Det er en make-up først. Ja. Fuck. Det er en nøgle. Hold. Det er en nøgle. Med? Med nøgle på. Nej, med et hul. Oh my god, ej, det er den der sjov en. Yippie! Det er så sjovt at gøre sådan her på. Det her det er nok den klammeste ting af dem alle sammen. Ja, det. Okay. Nu skal du bare se her. Du har din ene hånd cirka her. Nej, det er noget, du skal tage fat i. Okay. Ad. Det er mit cover. Ja! Det er lidt rødt. Der stod 5-5. Hvad gør vi så? Jeg kan klippe i dig. Vil du se? Du skal lidt frem. Jeg vil. Farvel! Nå, godt. Jeg vandt. Farvel! I skal like videoen, hvis I vil se noget med Sofie. Nej. Og I skal også like den
hvis I ikke kan lide den. I skal like den, hvis I godt kan lide den. Og hvis Nej. I ikke kan lide den, så skal I også.